Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen med den nye shotgun. Fordi jeg brokker meget, meget over den, og nu tænker jeg, at nu giver jeg en chance og lærer at bruge den, så jeg bruger kun den. Og nu siger jeg kun den. Det er så det, jeg spiller med Fondok. Og Fondok, når det kommer til challenge, sådan lidt, han kan godt lide dem, men han er ikke så god til at gå all in på dem. Så vi blev enige om, at det er fra når man finder en shotgun, at man skal bruge dem. Så det vil sige, hvis jeg finder en AR for at starte med, så må jeg godt bruge den bare indtil jeg finder en af de nye shotgun, så skal jeg smide alt andet her. Og så må man selvfølgelig godt bruge traps og sådan noget ting, og så er også lige, fordi det kun er shotguns, så bliver vi enige om, at man også kan bruge granater og stinks og sådan noget ting. Så man havde et eller andet, man kunne kaste, gør det godt lidt skade. Men jeg tror kun, jeg fik en kill med en granat, det var vist det. Måske også en med en stink, jeg kan ikke huske det. Noget i en stil. Så det er ikke så slemt. Fondok på den derimod, han optog ikke, så han ville ikke sådan rigtig lave en challenge ud af som sådan, så han brugte også lidt andre våben. Han skadede lidt folk ned med buer og sådan nogle ting. Så altså på en måde er det kun shotgun challenge, på en måde er det ikke. Fra min side af, der føler jeg lidt det er, jeg ved ikke. Det, hvis I ikke synes det er, så må I sgu blive sur på mig. Men jeg kalder det sgu den nye shotgun challenge, eller andet den stil. Så ja, sådan er det. Så har jeg forklaret det hele, sådan ikke nogen, der begynder at brokse ned i kommentarerne om, hey, du bruger alle mulige andre, du ikke må. Jeg har forklaret det hele nu. Yes, der burde ikke være nogen problemer der. Kode kønne ind i itemshoppen. Jeg kan se, at min kode er væk. Det fælder gået 14 dage. Så skriver man lige, der, KYNDE, og accept. Og hvis I ikke bruger min kode, så er det også okay. Bare I bruger en kode, det er vigtigt. Det synes jeg. Om det så er min eller en af de andre gutters, det er som lige meget. Jeg skulle lige stoppe lige hurtigt, fordi jeg skulle slå en bøvs. Hey, ja, jeg er et menneske. Nå, lad os komme til videoen. I mig en shotgun. Jo, de er også i kister, er det ikke? Jo, det er det. Jo, I think so. Jeg har kun fundet en grå tag. Ja. Jeg har ikke fundet noget. Det er det ikke? Jo, men jeg har ikke samlet noget op, for jeg tænker, jeg skal ikke fejle nu, tænker jeg. Så kan jeg godt lige vente lidt og se. Det var ikke mange shotguns, der var her, kan man sige. Nej, så må vi videre. Vi kan prøve at gå ned til isen. Og ingen kiste. Er det duelis? Okay, det var heller ikke en shotgun. Okay, man plejer altid at finde dem hele tiden, og så nu skal man have dem, og nu kan man ikke finde dem. Ja. Sådan er det sgu altid. Aha! En drumgun. I got it. Oj. Det er også fint med sådan en no weapon challenge. Det skulle også se ud for. Ja. Så giv mig en shotgun. For helvede. Altså, hvis det ikke er en heroppe, så er det da en gal. Så gider spillet man bare ikke i dag. Jeg har fundet en. Yay, hvad farve er den? Blå. Men jeg tager, hvad jeg kan få. Er det lidt dårligt at spamme med? Han har laser med. En nok. Giv mig din shotgun skud. Jeg står bare og skyder sådan ikke. Han tager minis nemlig. Oh. Nokker du ham den ene? No. Ja, jeg bruger lige dem her. Det må vi godt bruge. Så skal han nemlig ned. Er den død der? Nu har jeg har ikke flere skud. Jeg har flere mats. Oh fuck, ja. Du kommer ikke med. Jeg troede, du kom med. Nej. Jeg kommer ned igen, bare roligt. Jeg har minis. Jeg har ikke... Ja. Ej, det er min. Nej, du. Det var bare, jeg var mod den ene. Så kører den anden også på mig, så er jeg bare sådan... Ja. Så står jeg der sådan og skyder... Hvorfor kom jeg ind i creative? What? Kører vi så stadig kun den, eller kun til vi finder den? Til vi finder den. Okay. Det er smartest. Det kan vi godt, jeg er fuldstændig glad. Det er sådan, det er meget sjovt at finde dem, eller at gøre det, når man har dem. Det er rigtigt. Men jeg synes, det er aldrig sjovt at sådan løbe rundt uden noget, for så skal man bare restart hele tiden. Det er rigtigt. Prøv ikke noget om. Den er her. Trap. Men ikke noget om. Fuck, det var det eneste vej på. Det var en trap, og han får en drum gun. Yes. Prøv ikke noget om. Den er her. Trap. Men ikke noget om. Fuck, det var det eneste vej på. Det var en trap, og han får en drum gun. Yes. Ja. Så jeg er nok død her. Men du havde en drum gun, ikke? Det har han. Jeg fik en trap. Nå. Det var det eneste våben, der var i huset, det var en drum gun. Jeg kan godt prøve at komme derover. Jeg prøver bare impuls væk. Er den for mest slap af?
Det var lige godt våben. En grenade launcher, are you kidding me? Jeg bruger lige en rift for at komme lidt væk. What? Han laser mig. Jeg kan være skudt af en anden, og jeg har ikke nogen match til at bygge. Oh my god. Minigun er unlocked. Nice. Der er et helt hold herovre. Mors. Han går med. Han er laser. Sorry. Det gør ingenting. Jeg tøtter om én gang. Det gør ingenting. Nu skal jeg smide et andet, så jeg allerede glemt. Tag dem. Oh, oh, what the hell? Hvorhenne? Hvor der? Kom. Ja, okay. Okay, jeg er laser. Jeg var sådan, jeg var på træne i dag. Ja. Og så stod der nogen og solgte sådan noget pre-workout og sådan noget protein halløjs, ikke? Ja. Så så først så spurgte, da jeg kom ind, så spurgte de, hvad vil du ikke have noget pre-workout? Og så var jeg sådan, nej, jeg drikker det ikke. Nå, okay. Så kommer min ven, og han tog imod det. Så har han fået sådan en gratis flaskedunk. Flaskedunk. Drikkedunk. Drikkedunk. Flaskedunk. Oh my god. Så havde han fået sådan en gratis ind, og så var sådan, så skulle jeg have taget imod det. Jeg ville også gerne have en drikkedunk. Men så da vi skulle ud igen, så spurgte de mig, om jeg ikke ville have noget proteinpulver. Og så var sådan, jo, og så fik jeg den der ting der. Flaskedunken der, yes. Ja, flaskedunken. Og ingen chance. Oh, fuck. Nej! Ja. Er det ikke sindssygt? Jo, de er jo voldo, altså de er fuldstændig broken. Altså nok skader de ret meget, men det er også bare sådan... Ja, ikke det samme. Nej. Bare hold i bund med en drumgun, det skader 50 i hovedet lige. Hvad? Nej! Ja, jeg havde glemt alt om det, så sagde du det. Hej, ej! En nok. Det løber også næsten. Oh, fuck! For satan. Ja, jeg havde muligvis ikke glemt, at der var knockback på en flint nok. Ej, det kalder jeg, det er min. Det. Okay, det er godt, du lige... Ja. Det er shotgun. Shotgun OP. jeg vil gerne tænke at få... Jeg står helt op. Og så tænker jeg, og så skyder jeg en på en, og så ruller jeg bare på polar helt ned. Det giver afsig. Tak. Ah, det er lidt op ad bakke her, faktisk. Der var nogen, der knockede sig selv. Shhh, nu synes jeg, vi peger fingre, og det er der ingen ord. Der er den nye shotgun her i lilla. Kæmpe i. Yay! Så kan jeg smide min flint nok. Jeg tror, jeg er en god idé. Mhm, tror jeg også. Er det lidt... Er det næsten op? Oh shit, ja, han tager mig nu. Hvad? Jeg koner mig selv. Hvordan er det muligt? De er begge to på mig! Er du gæld nu? Og han er nede hos mig. Han første mig. Nej, skynd dig. En. Nej. Nå! Ej, det er selvfølgelig uheldigt, at jeg ikke bliver klar på den. Og det er en dem her, man ikke rigtig kan bygge ved, ikke? Hvor er det? Bare, der er ikke nogen omkring. Bare, du kan ikke bygge ved nogen af dem. Ja, jo, der er nogen, man kan bygge. De rammer ikke bare roligt. Og 3, 2, 1. Det er en, de rammer. Jeg rammer dem 105 i luften! Ui. Så skal vi næsten bare derover, måske. Så bliver vi dræber dem, og så bliver vi født bare det. Ja, sådan er det altså. Lad os, vi tager dem, vi prøver. Hov, han er her. Hold den også. 35. Fuck. Var det nederen, det der? To på dig. Ja, den ene har ikke mere skjold. Han er lovet den ene, han er knocked. Ja, yeah, high ground. Nice. Kom med op til dig. Den anden her hen. Han er... Ah, han er lovet, han er død. Nice. Okay, kun shotgun under i. Ah, det dem er de til også lige. 15. 17. Jeg regner, han død. Er det også bare rammer? Altså den der... Den der afstand er også... Åh, derovre. Åh, der er det, ja.
Banebold er død nu. Okay, han skaldede sig mig. Au. Okay, hvor kan jeg ikke komme op? Han er ved. Ja. Han er knocked. Nice. Han er ikke med skjold. Han er død. Nice. Sådan. Hush. Mats. Det er også bare skræmmende, når man laver shotgun only, og så de kommer med den der drumgun der. Mhm, den går lidt. Det er også bare sådan lidt. Der er en, jeg ikke med skjold. Han er ikke med skjold. Okay, ja, ja, jeg kommer. En har lagt, der har han bøde. Han er der. Der er en knocked. Nice. Og de sidste to, for fanden. Okay. Ja, ja. Den anden herovre. Og vi er så fast i træ. Det er lidt hølle. Åh, så var tre i vejen. Ja, yeah, nice, mate. Woo! Shotgun only challenge. Ja, fra min side i hvert fald. Ej, jeg fik et kill med en granat. Du bruger granater, mate. Du skulle nødig snakke. Jeg brugte en granat. Du fik flere kills med ikke shotgun, end jeg gjorde. Og jeg havde den der på. Jeg fik en granat, et granatkill og 8 shotgun kills. Ja, det er bare som at man har et eller andet, der kan gøre noget ved på afstand. Granater, det tænker jeg, det er okay.